Thomas, den sultne krokodille. Der var engang en ung krokodille ved navn Thomas, som boede i en flod dybt inde i en stor jungle. Thomas var ingen almindelig krokodille. Han var altid sulten, og det var han virkelig hele tiden. Uanset hvor meget han spiste, blev han aldrig helt mæt. Hans venner i floden kunne ikke forstå, hvordan han kunne være så sulten hele tiden. Thomas elskede især at spise frugter, selvom det var usædvanligt for en krokodille. Hver dag slæbte han sig gennem junglen og ledte efter modne mangoer, saftige bananer og søde bær. Men selvom han fandt masser af lækkerier, var han stadig aldrig helt tilfreds. En dag hørte Thomas, at der var en stor fest i junglen, hvor alle dyr kunne smage på hinandens mad. Måske kan jeg endelig finde noget, der gør mig mæt, tænkte Thomas og begav sig glad mod festen. Da han kom frem, hilste han på en masse dyr og smagte på al slags mad. Han prøvede elefantens jordnøddesmør, papegøjens kokosnødder og endda flodhestens specielle mudderkage, selvom han ikke var helt sikker på den. Men selv efter at have smagt på al maden, rumlede hans mave stadig. Hvorfor er jeg altid så sulten, klagede Thomas, mens han satte sig ned med et trist suk. Jeg tror ikke, der findes noget, som kan gøre mig helt mæt. Men så kom en gammel, klog abe hen til ham og smilede. Måske er du sulten efter noget andet end mad, Thomas, sagde aben med et glimt i øjet. Hvordan kan det være? Spurgte Thomas forvirret. Prøv at spise sammen med dine venner, foreslog aben. Nogle gange kan selskab gøre mere for maven end selve maden. Thomas nikkede og inviterede straks nogle af sine junglevenner til at sidde sammen med ham. De delte frugter, grinede og fortalte historier om deres dage. For første gang mærkede Thomas en varme i maven, som han aldrig havde følt før. Hans sult begyndte at forsvinde, og han følte sig til sin egen store overraskelse mæt. Da natten faldt på, takkede Thomas sine venner og traskede tilfreds tilbage til floden. Han var stadig en sulten krokodille, men nu vidste han, at mad ikke altid var det eneste, han havde brug for. Fra den dag af spiste Thomas aldrig alene, og hver gang han følte sig sulten, inviterede han sine venner til at dele junglens lækkerier med ham. Og selvom han stadig kunne spise mere end nogen anden krokodille, følte han sig aldrig sulten på samme måde igen.